Okay, i vores præsentation, der vil vi gennemgå de 3 taksonomiske niveauer, og vi har så valgt følgende spørgsmål. Først vil vi starte med at redegøre for de 3 stænder i Frankrig, og der vil vi analysere tredje stands grund til et ønske om et brud med adelen og de gejstlige privilegier, og så til sidst vil vi sammenligne og vurdere den franske revolution med den amerikanske uafhængighedskrig. Frankrig var en meget moderne magt i Europa, og den centrale statsmagt, som var kongen, stod stærkt. Der boede 27 millioner indbyggere, og kun Rusland var større. Dog havde Frankrig stadig stænder med forskellige rettigheder og pligter. Den sociale struktur med den aristokratiske adel som statsmagt blev derfor et problem, som den økonomiske vækst steg. Der var juridisk 3 stænder. Den første er gejstligheden, som kaldes første stand også, og den bestod af 120.000 mænd, og kirken ejede 10% af Frankrigs landbrugsjord, og kirken havde også en stor indkomst i form af tiende. Kirken var fritaget for skat, men de betalte dog en bøvelig sum hvert 5. år, som svarede til ca. 3% af dens indtægter. Gejstligheden havde også hierarki, med fattige landsbypræster i bunden og med bisper og ærkebisper i toppen. Disse var traditionelt forbeholdt højadelen. Og så var der også adelen, som kaldes anstanden, som var fritaget for skat, og de bestod af ca. 350.000 mennesker, som tilsammen ejede 20% af jorden. Adelen havde monopol på arbejde i hoffet og i statsadministrationen og i militæret. De adeliges indtægter kom altså derfor fra statskassen. Anden økonomisk virksomhed var ikke velset. Man kunne købe sig til en adelstitel, så det var ikke en lukket kaste. Øvrig befolkning, som også kaldes tredjestanden, havde ingen førnævnte privilegier og skulle derfor betale skat. Den rige del af tredjestanden var fabrikanter og købmænd. Og så de borgerlige godsejere, de ejede 30% af jorden, og i byen var der en middelklasse i tredjestanden, som bestod af håndværksmestre og handlende. Og på bunden var arbejdere, håndværkere og butikssvende osv. Omkring 80% af befolkningen den levede på landet, og så 40% af jorden den var så ejet af selvejere, som primært var fæstebønder, under de adelige eller borgerlige godsejere. De franske bønder var godt stillet i forhold til resten af Europa, og de var normalt personligt frie. Kun få var herremænds ejendom, som set i Europa. Bønderne skulle dog betale mange afgifter, tiende til kirken, skat til kongen og afgifter til godsejerne. Selvejebønderne skulle også mod betaling benytte sig af herremands møller og vinpresser, siden de var underlagt herremandsrettighederne. Forholdene varierede fra egen til egen, og det var derfor forskelligt, hvad bønderne betalte. Dog var halvdelen af indkomsten normalt betalt til kirken, herremanden og kongen. Der var et voksende proletariat, dele af befolkningen, der levede på et eksistensminimum. De stod i lort til knæene, når brødprisen steg, eller hvis de mistede deres arbejde. Dette førte til visse spændinger mellem de forskellige sammenslag, hvor bønderne var ret så utilfredse med. Og det var, at adelen ikke skulle betale skat, og at de havde politisk indflydelse og havde monopol på indbøder. Og kirken og kronen grundet stor beskatning, og det levede for. Nu her vil vi så gå ind og kigge lidt på vores analyserende spørgsmål. I forhold til den tredje stand, så kom der nogle spændinger, der blev mere intense i slutningen af 1780'erne, siden der har været dårlige høst i nogle år, og fødevarer derfor var meget dyre. Statsadministrationen var derudover heller ikke særlig stærk, og adelen stod meget stærk på sine rettigheder. Herfra blev den sådan franske revolution iværksat af det velstillede borgerskab. De ønskede en liberal økonomi og politik, hvor individets frihed, retslig ligestilling, ytringsfriheden, forsamlingsfriheden og vigtigst af alt, at befolkningen har magten, kom til at betyde noget. Så nu var den her økonomiske liberalisme mod det feudale samfund, og det hævdede, at det ville føre til en større økonomisk vækst. Samtidig underklassen, de ønskede ikke kun politiske rettigheder, men at forbedre de sociale vilkår og en ny omfordeling. Efter krigene med England fra 1755 til 1763, der var Frankrig en gæld på 4 milliarder livre. Ingen de ville låne penge til en stat, der sådan virker politisk, så der var ingen sådan udsigt til, at de ville få gælden nedbragt. Så den franske regering de stod med et valg om at hæve skatten, og dermed indkalde kongen til en stænderforsamling, der skulle bevilge nye skatter.
og sådan en den var sidst set i 1614. Indkaldelsen den betød, at den kongelige enevælde blev brudt, og op til valgene der til stænderforsamlingen kom der propaganda, at man ville have indført en forfatning, der gav befolkningen del af magten. Tredjestanden de repræsenterede 568 delegerede, og adelen og herskligheden repræsenterede hver 300. Og hver part de ønskede at stemme forskelligt efter deres forgodtbefindende, og det endte med at tredjestanden nægtede at bøje sig, og så i stedet så erklærede de sig for nationalforsamlingen, som så betød, at det både var et brud med enevælden og stændersamfundet. Herefter så beordrede kongen så til, at de to andre stænder de skulle slutte sig til dem, men samtidig så samlede han tropper for at stoppe oprørerne. Senere i Paris blev der så dannet politiske klubber, og de talte også småborgerskabet og underklassens sag, som så lå endnu mere pres på nationalforsamlingen for at føre en mere kompromisløs politik. Nationalforsamlingen de var nu her både presset af kongen og disse klubber her. Urolighederne de nåede sit højdepunkt den 14. juli, da folkemasserne de tog våben og stormede fængslet Bastillen, som blev set som et symbol for undertrykkelse af folket. Og herefter så havde kongen Ludvig den 16. nu to valgmuligheder. Enten så kunne han sætte tropper ind mod folkemasserne eller anerkende nationalforsamlingen. Og han endte med at gøre det sidste og anerkende nationalforsamlingen, og dermed så havde revolutionen sejret, og i dag ses den 14. juli som revolutionsdagen. Og i 1789 der får de her så menneskerettigheden, som bliver godkendt. Okay, jeg vil så komme ind på vores sidste spørgsmål, altså en sammenligning af den amerikanske revolution og den franske revolution. Fordi selvom de begge to lyder som revolutioner, så adskilte de sig meget fra hinanden. Den amerikanske revolution, den var nemlig ikke sådan et opgør mellem mange forskellige klasser, men mellem befolkningen og moderlandet ved det overklassen. Der skete ingen omfordeling af ejendom, og der var ingen samfundsgrupper, som ville fratage deres rettigheder. Forvaltningen var med sine stærke garantier for enkeltstaternes selvstyre et udtryk for, at de rige og dominerende sociale lag sikrer sig mod indblanding fra en stærk centralmagt. Amerikanerne de oplevede en social revolution, men det var i forbindelse med borgerkrigen fra 1861 til 1865. Altså kan man sige, at de adskilte sig på den måde, at den franske revolution, det var det her, der skete en total omvæltning af sådan, samfundets opbygning, og de sådan, forskellige rettigheder, borgerne havde, og det skete ikke på samme måde med den amerikanske revolution.